og velkommen til den her video. I den her video skal vi køre på Tom Trampersyr, som står lige her. Vores elløbehjul, det er ret stort, og det kører ret hurtigt, så ja. Vi skal over på sådan en scooterbane, og i den her video har vi en lille gæst med. Det er min fætter, Frederik. Han er 13 år, så ja, han skal bare lige være med til at tage tid, hvor hurtigt vi kan køre den banen og sådan noget. Yes. Det er ret fint på Marskens, og der er ingen mennesker, så det er helt perfekt. Se selv med bakken. Der er vi så lige Morris, der er på vej hen til det der. Åh, shit. Fuck, mand. Vi skal slå den lortetid. Yes. Okay, så er vi på motorvejen. Ej, bare rulle vi på Sydvejen. Shit. Der er vi. Fuck. Shit. Åh, det er spændende, hvad tiden siger. Er I klar? Ja. Tiden, den siger 1 minut 8 sekunder. Pis. Vi ses der. Altså, vi fik lige vores egen rekord på 2,8 minutter. Nej, Morris, 1,8, mand. Nå ja, 1,8. Ja. Endnu bedre. Okay, nu skal vi se, om Frederik her kommer til at slå den med sin egen cykel. Nej, med vores løbehjul. Bare en cykel. Ej, en cykel? Ja. Nej, det er snyd. Så er det snyd. Er det snyd? Ja, så er det snyd. Anderledes. Okay, men det er ret spændende jo. Altså, når man så bliver det ret, så vejer man jo mere. Men Frederik kan veje lidt mere meget Morris. Altså ikke til sammen, men på en og en. Så det bliver meget spændende. Er vi ready? Jeps, og Morris står til tid imens. Så det bliver sindssygt spændende. Ses. Vi kan også bare gøre sådan, du skal. Og her er Frederik kommet op på løbehjulet. Nå, men lad være med at tale i munden på os. Og her kan I se, at Frederik er kommet op på løbehjulet. Så ja, men løbet begynder om 1 minut. Ja. Så yes. Så jeg starter bare tiden lige om lidt. Så starter vi tiden. Og Frederik kommer godt fra start af. Fuld fart. Og der kører han i fuld fart. Han er meget... Og nu er han nået til lange distance. Og det går sindssygt hurtigt. Og Frederik nærmer sig målfeltet. Han kommer der. Hvad tiden er. Stop! Og den blev Må vi se? 1 minut 8 sekunder. Nej. Jo. Må vi se? Er det sygt, mand? Den er lige. Fuck, den er lige. Jeg ved ikke, hvad vi er ude i. Måske en omkamp. Ja. Hvad tænker Frederik? Altså, Vi kan også køre på en lang distance. Så starter du den. af den. Prøv at se, vi kan også køre derfra, så dertil eller derfra. Prøv bare lige sådan en kort lang distance. Banen er blevet lavet om. Vi skal køre den sammen. Jeg er blevet dømt. Samme bane seriøst. Okay. Det er meget spændende. Det er så vildt, at det blev lige. Jeg har slet ikke forventet det. Så det er Tom Trampersyr mod Frederik Nappelsen. Meget trampetyr starter med. Morris, vi tager den så god for start af. Og så vil jeg til næste gang selvfølgelig med hele vejen. Jeg var Godt, vi tager den på... jeg kunne ikke se en skid. Kunne du ikke? Nej. Nej, du ved, med nederen. Nå, okay, vi tager den. Tror jeg godt, der kan være. Vi vil bare ikke være langt.
Så nu er det Frederik Narvedsen, der skal køre på os. Det er vidunderligt. Et elektrisk løb jo. Er I klar? Så starter vi. Yeah. Okay. Ja! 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 Godt, vi start! Oh shit. Tror du vinder? Wow. Wow. Det var grenen. Ja. Okay. Det er så spændende. Ja. Hvad synes du? Hvad tror du har fået? Jeg tror, jeg har tabt. Jeg tror, jeg har fået en 6. Seriøst? Jeg har slået 2 sekunder mere. 1-6. Lad os se. Her får svaret. Med en sejr på 59-55 sekunder! Fuck! Frederik Nej! Narvedsen Nej, hvor er det med sygt! 4 sekunder før Torben Sammertyr. Nej, hvor er det vildt. Fuck, jeg hader det her, mand. Derfor skal man aldrig have sine gæster med i studiet. Yes! Det er ærgerligt. Men Jeg havde slet ikke forventet, at jeg ville vinde den der. Men vi siger tak til Frederik for at være med i videoen. Det var sindssygt sødt af ham. I hvert fald. Så ja, vi håber, Husk at subscribe. han kommer nok med i flere videoer. Oh shit. Ej, kæft, mand. Nå, ja. Vi ses i næste video. Ja.